Velkommen til programmet Din Stemme Taler. Aarhus har jo været udnævnt til Kulturby 2017, men det her er ikke det eneste, der foregår i Aarhus. Vi skal gennem et valg i november, hvor det har en stor betydning for lokal politik. Og i den forbindelse har vi alle spidskandidater fra partier her i studiet, så kan vi drøfte om deres visioner inden valg, midt i valg og efter valget. Og i dag har jeg besøg af Jette Skive. Velkommen til dig, Jette. Tak for det. Du er rådmand for sundhed og omsorg i Aarhus Byråd. Og inden vi går i gang med en række spørgsmål, vil jeg spørge, hvor længe har du siddet i byrådet? Det er min anden periode i byrådet, men det er min første periode som rådmand. Som rådmand. Hvordan er det gået, synes du? Forrygende. Forrygende, synes jeg, det har gået. Det har været utrolig spændende. Dansk Folkeparti har ikke haft en rådmandspost før i Aarhus, så det var jo ny... Overhovedet? Nej, det var ny jord at betræde, og jeg som den første. Så det har været rigtig, rigtig spændende. Når du siger spændende, er det fordi, du fik gennemført de ting, du gerne ville have, eller det samarbejde, du spildte af mellem partier, der har været spændende for dig? Jamen, det har været spændende, at Dansk Folkeparti, vi er jo 22 år, og i de 22 år er det begrænset, hvor meget vi har haft og af indflydelse i kommunerne. Vi har på Christiansborg, men ikke i kommunerne. Så lige pludselig at sidde som rådmand, og så få indflydelse. Altså når du siger noget, så bliver det altså bare udført. Så man skal tænke sig rigtig godt om, inden man siger noget, for er du nu sikker på, at det er det, du vil? Så der var noget, der skulle læres der. Og det har været rigtig, rigtig spændende. Og der har jeg jo så måtte læne mig en lille smule op af min nuværende kollega Benjamin Simsek og Mark Perea Christensen, som begge to har været rådmænd, for ligesom at sige, hvad vej går jeg? Når du siger rådmand, og det bliver lyttet, og det bliver gjort, det du siger, hvad er opgaverne? Hvad er det, du skal tage stilling til? Man er jo politisk leder, altså den øverste leder, politiske leder, og for mit vedkommende, da er det jo 7.000 medarbejdere, jeg lige pludselig skal være øverste leder for. Og samtidig med, at jeg har ansvaret for et budget på lige knap 4 milliarder, så det er jo ikke noget, man bare lige gør med den ene hånd. Altså, man har haft 10 års skolegang, det er i hvert fald, hvad jeg har haft, og så en håndværkeruddannelse. Så det kræver sin mand, men der er gode folk bag en. Man har jo en fantastisk administration bag sig, og de løfter simpelthen, uanset hvad farve rødmanden har, og det er jeg meget, meget imponeret af, at de har i mange, mange år i sundhed og omsorg haft en venstreorienteret rødmand. For første gang i deres tid får de en højreorienteret rødmand, og de løfter helt fantastisk. Jeg synes, det er imponerende. Det vil sige, at du har ikke noget med, hvis en medarbejder skal fyres eller ansættes på en lokalcenter. Du har ikke noget med det her sag at gøre, men til gengæld, måske er det mad på plejehjem, eller situationen på plejehjem. Er det det vilkårene? Er det det, du sidder med? Jeg kan godt være med til at pege på, at hvis der er nogen, vi ikke ønsker mere. Jeg kan også godt selv fyre. Den eneste, jeg ikke kan fyre, det er direktøren. Den øverste direktør. Hvis det var, at jeg havde ønsket at ikke samarbejde med min øverste direktør, så skulle jeg i byrådet med det. Men ellers så kan jeg godt, hvis det er det, jeg vil. Men der er så dygtige medarbejdere, så jeg kommer ikke for at fyre, jeg kommer for at hjælpe og løfte. Hvordan vurderer du situationen i sundhed og omsorg i Aarhus generelt? Jamen, det er jo et spændende sted. Det er jo Dansk Folkepartis mærkeområde, det er jo ældreområdet. Og få lov til at sidde som den øverste kranskagefigur der, det er jo en drømmejob. Og vi har nogle kæmpe udfordringer forud. Vi bliver flere og flere ældre, vi bliver ældre og ældre. Så når vi så endelig får brug for sundhed og omsorg, så har vi så meget brug for dem, at vi er faktisk ret dyre. Vi er faktisk dyrere, end de er i dag. Så det er jo noget af en udfordring at få pengene til at række. Vi skal bruge sundhed og omsorg kortere tid, men vi er dyrere, fordi vi har flere sygdomme, når først vi får brug for os. Du nævnte udtrykket kransefigur. Det er også det danner et billede, at det er rigtigt, at man er den yderste, måske ikke så meget tid. Men hvordan kan du så fornemme den stemning, der kører i forskellige de små lokalcentre rundt omkring i Aarhus? Hvordan ved du, hvad de laver? Altså nu nævner du lokalcenter. Og det er jo sjovt, fordi det har folk mange gange. Jamen lokalcenter, der skal vi ikke hen, fordi det er for gamle folk. Og lokalcenter, det er én ting, og et plejehjem, det er noget andet. Det er en anden ting, ja. Og det har folk lidt svært ved. Vi har 55 plejehjem, og vi har 35 lokalcenter.
Og lokalcentrene, de er nogle af dem bygget sammen med et plejehjem, men det er noget helt, helt andet. Der sker ting og sager, og der er gang i den, og det er de frivillige, der står for det, og det kører bare ud, og der er oceaner tilbud. Bare nævn dem, så er de der. Jeg er dybt imponeret af, hvad der foregår på vores lokalcenter, og vi vil gerne have meget mere. Så jeg er ude, jeg kommer anmeldt, jeg kommer uanmeldt, jeg kommer om aftenen, jeg kommer om weekenden. Alle steder, ikke på lokalcenteren, de har lukket om aftenen og i weekenden, men på vores plejehjem, der kommer jeg tidligere, Sille, først og sidst, og de kan aldrig vide, hvornår jeg er der, og jeg er ude for at se, har vi det, som vi gerne vil have, og hvordan har vores ældre medborgere det? Også når man ikke regner med rødmænd kommer på besøg. Jeg kan huske, jeg kan huske, at du har gjort det, men kan ikke bare huske datoen, at du overnattede på en pleje. Har du planer at gøre det igen? Nej, for nu er jeg så meget ind i det. Det var det allerførste. Det var for at få det ind under huden. Der overnattede jeg på et plejehjem for at se, hvordan er døgnrytmen. Nu har jeg været med dagvagten, jeg har været med aftenvagten, jeg har været med nattevagten, og så har jeg overnattet der. Og det har jeg været rigtig mange gange. Det, jeg har gjort, som nok adskiller sig lidt fra de andre, fordi jeg har været så ny, det er, at jeg kan godt lide at lytte til folk, som har skoen på, som ved, hvor den trykker. Så derfor har jeg gjort det, at lige da jeg startede, der inviterede jeg samtlige faggrupper, hver i sig, 7 ind for hver område, ind og tog en snak med dem. Hvad fungerer godt? Er der noget, I synes, jeg skal vide, der ikke fungerer? Og det har de været så glade for alle sammen, at de sagde, gider du ikke godt at gøre det hver år? Det var så lige overkendt. Men jeg har så lige haft dem inde nu her igen på den sidste tid, hvor SF ledet og har været det i mange, mange år, hvor de synes, og, der er veldreven, vi skal kigge på og være opmærksom. Og SF og Dansk Folkeparti har jo de samme værdier på ældreområdet rigtig meget, men vi har ikke den samme vej derhen til. Hvordan når vi de værdier? Så det var lige a turnaround for hele organisationen. Nu skulle de til at tænke på hovedet. Og det har, jamen det er det, jeg sagde sammen. Med at sige, jeg er så imponeret over, hvordan sådan en organisation med så mange mennesker det var jo, pludselig siger, nu skal vi gå den vej. Vi skal nå det samme mål, men jeg vil gerne gå, vi går en anden vej. Du hørte ikke nogen brokkeri fra folk? Aldrig. Det kørte bare? Det gør det. Og hvis de brokker, så er det konstruktivt. Meget konstruktivt. Fordi jeg ved jo ikke alt, vel, og jeg skal jo også hjælpes. Hvis jeg nu siger, nu går vi altså den vej der, fordi jeg kan ikke lide den vej, vi går der, så hvis de synes, det er fuldstændig tåbeligt, så er det jo deres fornemmeste opgave at komme og overbevise mig om, men prøv nu lige at høre, hvorfor vi skal slå lige et lille sving her. Hvor klar er du, hvis de kommer med forslag? Jeg er meget lyttende. Meget lyttende. Jeg ved ikke alt, og jeg lytter, som jeg siger, det er min vigtigste opgave, det er at lytte til dem, der har skoen på. Og de er veluddannede, de har en lang karriere bag sig, som er parat til at give mig eller klæde mig på. Som de populært siger, vi er nødt til at gøre det sådan, så du ser bedst ud. Ja, det var flot, tak, kan man sige. Hvis vi skruer tiden tilbage fra den dag, du startede indtil nu. Hvis du kunne nævne nogle mærkesager, som du har fået gennemført, hvad kan du komme i tanke om? Maden. Det var kort og konkret. De fik vakuum pakket mad på alle plejehjem, genopvarmet, når de kom derud. Det var det første, jeg satte mig for, jeg havde det med under valgkampen. Det er Dansk Folkepartis mærkesag. Vi skal have den varme mad tilbage, så den bliver lavet lokalt på stedet, så det dufter af mad, så det er frisk lavet fra bunden af. Jeg har fået 21 millioner, og har jeg fået brugt det. Til at gennemføre ideen, kan man sige. Jeg har fået 9 millioner fra byrådet til at ansætte nye ernæringsassistenter, så vi får køkkenfolket på plads. Og så har jeg brugt 11 millioner til at bygge køkkenerne om derude på de enkelte plejehjem. Det er så ikke færdig med. Jeg har lige søgt 35 millioner mere fra puljen. Hold op. Og nu søger jeg noget mere, fordi vi har lige de sidste 6 køkkener, vi skal have på plads. Ellers så laver vi mad på samtlige 55 plejehjem. Det vil sige, det er 49, der er kørende i dag med varm mad. Ja. Hvad har du hørt fra ældre? Altså forskellen fra dengang? Jamen, de er jo så glade, og det vi har prøvet på, det er jo, at vi har taget sådan en uformel kontrol. Det er ikke en, hvad skal man sige, den er ikke særlig, hvad kalder man, forskningsmæssigt rigtig, men vi har prøvet før og efter, og de folk, der har fået varm mad lavet fra bunden af, lokalt på deres gang, så de kan dufte ind i lejligheden. Alle har taget på. Også dem, der ikke skulle tage på. Ja.
Så så får vi, et luksusproblem. Det skal vi lige have kigget lidt på også. Ikke? Men der var jo en grund til, at vi ikke har fået i alle køkkener, fordi vi havde en aftale med et firma, og det render først ud her til 1. september. Så for at være tro mod det firma, som leverede vores vakuumpakket mad, så har vi haft 6 plejehjem, som var også de dyreste køkkener at skulle lave om. De 6 plejehjem, de bliver lavet nu her i foråret. Ja. Udover mad, som du nævnte, som den vigtigste, hvad har været andre ting? Det har været fra udskrivning fra sygehus til sundhed og omsorg. Overgang fra, når du har været patient, og så du kommer hjem. Der har jeg haft min øverste leder udstationeret 5 måneder på Aarhus Universitetshospital. Og det første, hun opdagede, da hun har været der i 2 dage, det er, at kommunen og regionen, vi taler slet ikke samme sprog. Så det er ikke så sært, at der var så meget, der kunne gå galt. Så det har vi virkelig, vi har tæt samarbejde. Vi har ugentligt samarbejde, hvor ledelserne på Aarhus Universitetshospital og ledelsen i sundhed og omsorg, de sætter omkring et bord og snakker om, hvad gør vi, og hvordan gør vi det? Er det, fordi de bliver udskrevet for tidligt? Det gør de også. Det er sådan noget helt andet. Men det er det der med, at jeg vil ikke have, at folk bliver udskrevet til, og vi ikke var der. Ja, lige præcis. Som sundhed og omsorg. Så vi ikke var der i hjemmeplejen. Og jeg vil heller ikke have, at folk bliver udskrevet fredag, og så er det til et tomt køleskab, hvis de er alene. Vi har i dag, det har jeg også fået indført, at folk, der bliver småtspisende og bliver udskrevet, uanset hvornår de er alene, så får de en madkurv med til 4 døgn. En madkurv med alt, med væske, en lille vase med blomster, med mad til hele døgnet, og et glas, hvor der står husk og drik. Så alt, en lille dækkeserviet, alt er tænkt på, det får de med hjem. Så tænkt på alt, kan man får de med hjem på hospitalet, når de bliver udskrevet til en weekend, og de er alene. Hvor længe har du fået det her gennemført? Det er et forsøg, vi kører, og det har kørt et halvt års tid, og det håber jeg på, at byrådet vil være med til. Og fast. Og det giver gode resultat. Helt vildt. Ja. Så ingen skal komme hjem til et tomt køleskab. Mit næste spørgsmål er, at selvfølgelig når du sidder her som en spidskandidat for DF, så er det fordi, du genopstiller. Så kommer et spørgsmål. Hvorfor gør du det? Nu har jeg været med fra Dansk Folkeparti, siden de startede, og jeg har været folkevalgt siden 1997. Jeg har siddet i Amtsrådet, jeg har siddet i Regionsrådet, jeg har siddet både i Regionsrådet og i Byrådet på samme tid for Dansk Folkeparti. Jeg er simpelthen drevet af det. Det er cirkussmuld i arenaen, der driver mig til det, og så synes jeg jo, at vi har verdens bedste politik, så det vil jeg gerne have lov til. Du er blevet træt af det endnu. Så lang tid helbredet står til, så er jeg på. Og den spil, der kører i Aarhus Byråd, det er forskellige partier, der er repræsenteret, og det er demokratisk proces hver gang, kan man sige. Hvordan oplever du det? Jamen, selvfølgelig var der ting, som jeg synes, det vil jeg gerne have anderledes. Men jeg synes, vi er lyttende, og vi har jo demokrati, og det kan samtidig være møghamrende irriterende, når man ikke er en del af flertallet, ikke også? Men sådan er det, og det er, når demokratiet er bedst. Jeg synes, vi har et fint samarbejde i byrådet. Vi kan godt gå på hinanden i byrådssalen, og vi kan godt gå på hinanden til debatteren, men det er på tværs af partierne, man finder sine venner. Det er ikke inde i ens eget parti, det er på tværs af partierne. Ja. Lige præcis. Og når du genopstiller, så viser det, at det kører. Det kører godt. Efter principperne. Vi har været ude og optaget nogle spørgsmål fra lokale folk her i området, hvad de har på hjertet, og hvad de gerne vil stille kandidaterne. Ja. Og der kommer her nummer 1 spørgsmål. Jeg vil gerne stille spørgsmål til politikere. Hvornår Gellerupparken eller Brabrand vil være ud af ghettoområdet? Hvornår vil vi have sådan en positiv billede af Brabrand? Ja, det var det første spørgsmål. Ja. Jamen, Aarhus Kommune i fællesskab med boligforeningen herude, vi putter jo voldsomt mange penge i hele forandringen herude, og gør alt for, at den skal forandre sig, også sammen med private investorer, og der sker en udvikling af rang herude, for det skal ske, så er det altså beboerne selv, der skal løfte resten. Det er op til den herre selv at være med til at løfte resten. Vi lægger rammerne, og så må de fylde dem ud. Det vil sige, at Dansk Folkepartis holdning er til ghettoområdet, at beboerne selv skal tage en del ansvar. Meget stor ansvar. De må simpelthen være med til. Nu stiller vi de mest fornemme rammer, der overhovedet kan, og det har kostet en gang spidsen af en jet, ja, det har kostet et helt fly. Og nu må de simpelthen være med til at løfte og sørge for, at alt det her ballade, ghetto, stenkasteri,
Sørg for at holde orden i eget hus. Det er det vigtigste, det er et ansvar, man har. Jeg tænker på, hvis du selv var en af beboerne i området, og var lige så træt, ligesom den unge mand, af, at området er blevet nævnt som ghetto. Hvad ville du gøre, for eksempel, for at vise ansvar? Jamen, jeg vil jo dele mig i fællesskabet, som jeg er sikker på, at I også gør herude, men det er jo som om, at når at der sker noget med de her, det er jo en ganske lille flok, som får det til at virke som en ghetto. Og hvorfor tager man ikke fat i den? Det er som om, det er en lukket bog. Altså, vi kan ikke komme ind til det, fordi folk, de tør ikke. De er bange. Og det må man stå sammen om og sørge for at få løst det opgave. Der er mange herude, rigtig mange, som jeg også kender privat, som gør en kæmpe, kæmpe indsats. Men det er ikke nok. Vi skal være med til at løfte i flok. Det vil sige, folk, de skal også selv have et ansvar. Man har et stort ansvar for det. Ja. Der kommer spørgsmål nummer 2. Hvis du bliver valgt, hvad kan du gøre, så vores børn kan få praktik i alderen mellem 15 og 17 år? Der var spørgsmål nummer 2. Kunne du, du kunne høre? Det var et rigtig godt spørgsmål. Ja. Et fantastisk spørgsmål, og jeg synes, det er rigtig dejligt at høre, jamen, hvad kan jeg gøre for det? Vi gør en masse for, at det er det her kædeansvar, at hvis man udbyder noget i licitation i Aarhus Kommune, så skal man forpligte sig til at tage folk i praktik i netop den aldersgruppe der. Vi gør rigtig meget for det, og jeg løfter meget gerne på det, men det er dejligt at høre, at det er det, man efterspørger. Og vi gør i hvert fald, hvad vi kan i Aarhus Kommune, men vi kan jo ikke tvinge private virksomheder til det. Men hvis de vil lave noget for Aarhus Kommune, så er de forpligtet til at tage folk i praktik. Ja. Så kommer spørgsmål nummer 3. Hvorfor helhedsplan kun handler om udendørs forandring og forbedring? Det kunne du forstå, eller hvad? Var det udendørs? Udendørs, ja. Ja. Altså veje og arbejde og trafik og de synlige ændringer. Ja. Ja. Ja, det er jo det, der skal til. Man skal bryde ghettoerne ned og lukke op ind til byen. Det er i hvert fald det, der har været planen i det. Og så bygge noget lavt byggeri, så man har åben udsyn ind til Aarhus, ind til byen, så man lukker byen op. Hvordan det så er i de selve lejligheder, det må de jo spørge boligforeningen om. Og renovere boligen, hvis det er det, hun mener. Jeg tror, hentydning var også, at hvorfor er det ikke mere til det sociale, til det netværk, der er, det forsamlinger, der kører i området, og kun på bygninger og kontorer og uden for veje og arbejde på den måde. Nu er jeg ikke med i altså socialrådmand, men det jeg ved som almindelig menneske og som byrådsmedlem, det er, at jeg synes, der kører helt, helt vildt meget social engagement netop i Gellum for at få det tømret sammen, for at få det til en positiv retning. Så jeg vil gerne have, at hun specifikt kunne fortælle mig, hvad var det, hun manglede. Hvis du kigger så op fra på Gellerup, kan man sige, når du siger, at vi vil kaste en masse penge, milliard investering og fysisk ændring og masse projekter, sociale projekter. Hvad er det, der mangles, tror du? Eller mangles overhovedet nu her i området nu? Selvrespekt. Selvrespekt for det område, man bor i. Hold orden i eget hus. Vi har 2 vidt forskellige kulturer, 3, 4, jeg ved ikke, hvor mange kulturer der er herude. Mange. Mange forskellige kulturer. Og alene bare få det til at spille sammen, det er jo en opgave i sig selv. Og der skylder man i hvert fald det sted, man er kommet til, at forsøge at synge, som de gør der, hvor man nu skal være. I stedet for at sige, jamen, det er min ret, jeg vil have det sådan, og jeg vil have det sådan, og min kultur skal vinde hævd. Den kultur, man kommer fra, den kultur, man har, skal man selvfølgelig værne om, for den er meget vigtig. Men det må man gøre inden for hjemmets 4 vægge i familien. Man kan ikke kræve, at man skal gøre det ude i det offentlige rum. Så jeg siger, løft i flok og gør det sammen, og værn om det område og det land, man er kommet til. Jeg synes, det vil være logisk for mig. Det vil sige, det er blevet gjort, eller gør det stadigvæk rigeligt her i området. Det er bare selvrespekt og det ansvar, folk har. Ja. Det må være næste step. Jeg kunne aldrig drømme om at sige, at folk de skal nedlægge deres kultur. Absolut, jeg ville også være frygtelig ked af at skulle lægge min kultur væk. Aldrig nogensinde. Det er det vigtigste, man har, det er at værne om der, hvor man kommer fra. Men det kan man gøre på forskellige måder. Ja. Hvis jeg vender tilbage til valgkamp,
Den er jo lige om lidt, kan man sige, november, selvom det er nogle måneder endnu, men tiden går hurtigt. Er du startet med valgkamp? Jamen, det er så forfærdeligt. Det kan godt være, at jeg lyder klunkende, og det er jeg nok også. Men hvis man tænker på folketingspolitikeren, der bliver udskrevet valg, og så har de 3 uger, hvor de knokler på. 1. januar 2017, der starter de kommunale valgkamp, og så bliver vi sådan set ved indtil den 20. Det er næsten et år. Det er simpelthen næsten et år, og det er meget, meget. Det er meget hårdt, når man samtidig skal passe sit arbejde. Jeg har allerede nu sidder jeg her i dag, og ud over det har jeg allerede booket en masse valgmøder, man er inviteret til nu inden sommerferien. Og så vælter det jo ind efter sommerferien. Så vi holder faktisk valg et helt år, og det synes jeg, man skal prøve at tænke om, fordi folk bliver trætte af det. Folk bliver trætte af det. Det er hårdt for os. Vi skal nok overleve, men folk bliver også trætte af at sidde og høre om et helt år om valg. Nå, selv vil politikerne blive trætte af det. Det er jer, det handler om. Det er jer, der skal kæmpe for det, I brænder for, og så folk stemmer på jer. Hvis I bliver trætte, jeg kan godt forstå, når du mener, det er en lang proces. Ja. Men vi lærer hinanden at kende, det må man sige. Også de nye kandidater. Hvor er det, du så godt du kan huske din kalender i hvert fald, hvor er det, du er blevet efterspurgt? Hvor er det, du skal gå? Jamen, det er boligforeninger blandt andet, det er jer, det er LO, det er Bøsse og Lesbiske Foreningen. Det er sådan dem, jeg lige kan huske i hovedet, der har spurgt ind til nu i hvert fald, men jeg ved, jeg har flere i kalenderen. Det er bredt. Det er bredt. Det er ældresagen. Det er mange. Og du vil gerne deltage, så godt du har tid? Altid. Jeg lægger alt til side for at deltage. Hvorfor gør du det? Fordi at jeg vil jo gerne vælges, og jeg vil gerne derud og fortælle min politik, og jeg vil meget gerne derud og snakke med borgeren. Hvad er det, vi skal gøre anderledes? Jeg har meget, meget stor respekt for, at jeg er valgt af borgerne, for borgerne. Jeg sidder der ikke for min egen skyld. Jeg sidder der for at udføre et stykke arbejde, som der er nogen, der bedt mig om at gøre. Møder du også kritik af det, du laver? Ja. Det gør vi jo alle sammen. Nu hørte jeg lige Liberal Alliance i aftes på deres landsmøde, at der er jo ikke nogen, der går på arbejde for at lave fejl. Men der sker jo fejl, hvor der er mennesker, og det gør der også i mit arbejde. Så selvfølgelig får jeg også samtidig kritik, hvorfor, og så er det med at finde de gode svar frem, eller også se, om vi kan gøre det bedre. Vi skal altid kunne gøre det bedre og være parat til at være konstruktiv. Finder du også fejl ved andre? Ja, hvis du spørger mine byrådskollegaer, så må det godt være, at de siger, at jeg er en fejlfinder. Det kan da godt være, jeg gør. Jeg forsøger i hvert fald at passe på. Hvis man ikke kalder det fejl, fordi det er rigtigt, hvis man gør noget, så laver man fejl. Lige præcis, ja, laver man også fejl. Hvis man kan kalde lyttende arbejdserfaring, kan man sige, give råd til kollegaer, oplever du meget, at du gør det? Nej, det gør jeg simpelthen ikke. Jeg giver råd til mine egne. Dem, der er i mit parti, giver jo selvfølgelig ikke råd til de andre partier. Det synes jeg ikke, det er min opgave, medmindre de spørger. Men jeg søger råd hos dem, og det gør jeg ære til. Jeg har specielle gange, jeg går, og jeg er aldrig, aldrig bange for at bede om et godt råd. Hvordan kan det være, at I ikke kunne kritisere hinanden, eller give god råd til hinanden, når I sidder fra forskellige partier og beslutter mange fælles ting for aarhusianer? Ja. Er det fordi, man ikke plejer at gøre, kan man sige? At hvad? At, hvad skal man sige, rådgive hinanden fra andre partier? Ja, nej, det skal man jo ikke komme og gøre. Nej, det gør man ikke. Man går ikke hen og siger, at du skal gøre sådan og sådan, fordi det var da helt fejl, det du gjorde. Man skal have respekt for andre folks meninger og holdninger, og så selvom man synes, de laver fejl, for eksempel. Hvis de laver en fejl, en direkte fejl, så kan man jo godt påpege det på en pæn måde, men man skal jo ikke rettesætte folk. Det må borgerne. Ja. Gør, så må de gøre det til valget, sige, det er jo ikke godt nok. Tilbage til valget. Hvis du bliver valgt, kan man sige. Lad os nu sige, i dag det er jo sidste november, du er valgt. Hvad har du tilbage af det værdi, du har haft, for at du ikke er gennemført endnu? Jeg går meget, meget op i at blive synlig omkring demens. Vi er ved at lave Demensvenlig By. Aarhus, det har jeg brugt rigtig meget tid på. Jeg vil gerne se, det spire og florere. Jeg har kun mødt imødekommenhed. Vi skal bygge et nyt demenscentrum. Her i Aarhus? Ja, et spritnyt hus, hvor det er specielt indrettet til demente. Det vil jeg meget gerne være med til. Det åbner i 19. Det vil jeg meget, meget gerne være med til.
Vi har et stort hus nede på havnen med 225 boliger. Alene i sundhed og omsorg, som hedder Generationens Hus, som vi skal bygge sammen med sociale forhold og beskæftigelse, og sammen med børn og unge, og sammen med os selv. Og der har vi 225 boliger. Det gad jeg også godt få lov at se. Der er børnehave, der er handicap, der er, vi bygger sammen med Brabrand Boligforening, og der er ældre, og der er ældreboliger. Det er jo sådan nogle ting, jeg meget gerne vil se. 2018 er frivillig hovedstad. Ja. Det vil jeg også gerne være med til at fejre. Jeg er jo stolt af, at vi i Sundhed og Omsorg har 3.000 frivillige. Ja. Og dem vil jeg gerne være med til at hylde. Jeg synes, de gør så stor en forskel hver eneste dag. Så ja, tak. Jeg vil gerne vælges, og jeg vil gerne være rådmand igen på Sundhed og Omsorg. Der er mange gode ting, du nævner faktisk, som vil have stor betydning for Aarhusianer og alle borgerne, der er. Men når du nævner demens, er det fordi, at vi er fokus på det lige i dag? Fordi jeg hører også meget, at flere og flere er begyndt at få Alzheimer eller demens. Flere og flere får demens, desværre, indtil de får knækket nøden med, hvordan kan vi helbrede det, for vi ved jo godt, hvad det er nu. Nu skal vi bare have fundet medicinen til det og få det stoppet. Men flere og flere får det, og vi bliver yngre og yngre. Og det, før i tiden var det sådan noget, man sagde, når man blev gammel, så blev man også demens. Nej, vi har den sidste, vi lige har fået ind, er 36 år. Så ja, og det er alle sociale lag, der rammes, og fjernsyn, der har haft stor fokus på det, og vi har i Sundhed og Omsorg haft sidste år i 16, det havde vi udråbt som demensår, hvor vi satte fokus på det, og det bliver ved med, og nu er jeg lige ved at udnævne 20 ambassadører, som skal stå for at være demensvenlige, så, og det hele erhvervslivet, det hele kulturlivet, det er forretninger. Behovet er der, kan man det sige. Det kan jeg love for, det er. Og vi har haft store kaffemøder med folk med demens og deres pårørende. Lytte til de pårørende. Hvad er det, I kalder på, vi som kommune skal gøre? Så jeg vil meget gerne fortsætte. Jeg krydser fingre for, at du blev valgt, især med alle de her gode værdier, du har valgt, som er allerede i gang. Ja. Og ønsker dig alt held og lykke tak til valget i november. Og til jer siger, som I kan høre, det kan lade sig gøre at blive siddende i byrådet, har stort bredt samarbejde med andre og selv beslutter mange store ting og har ambitioner igen efter valget, hvis man bliver valgt. Tak fordi I kiggede med, og vi ses næste gang.